Hjertelig velkommen. Hemmelige tegn, månen er fuld. Hemmelige tegn, månen er gul. Lykken lyser i nat, lyser for dig. Efter torden kommer hemmelige tegn. Lyngen er lille, lyngen er lille, lyngen er lille. Vi lægger os ned på sommerens sidste dag, på sommerens sidste duft, på sommerens sidste Drug Rebels er et projekt, jeg har skabt, navnet Caroline Klein. Jeg har skabt det, fordi jeg synes, det er sindssygt vigtigt at få fokus på det misbrug, der er blandt unge i dag. 40% af ganske almindelige unge på et diskotek har i dag både tager hårde stoffer, og tager vi hash med, ja, så tallet op på 63%. Egentlig et uhyggeligt skræmmende, når jeg tænker på, at brug af stoffer er farlige og brugt over en længere periode livsfarlige. Det vi gør med Drug Rebels, det er, at vi går ud på skolerne, vi går ud på uddannelsesinstitutionerne med et foredrag, et roadshow, hvor vi klæder de unge på, vi giver dem viden og information nok til, at de kan træffe et bevidst valg og vælge stofferne fra. Stå på tæt for at flå dig sidste gang.